Hej Aya og Nadine. Hej. I har valgt at gå på pigeliv. Vores modul hernede. Hvad laver I på det modul? Vi laver smykker og hygger. Ja. Og alle mulige forskellige ting med. Vi har også været på stranden og skulle finde sådan nogle ting, vi godt kunne lide. Og så skulle vi så lave smykker ud af det. Okay. Hvad er det bedste ved modulet? Hvad kan du simpelthen sige? Og lære nye at kende. Og lade det kende. Og have det sjovt selvfølgelig. Ja. Hvad har I lært på modulet? Lave smykker. At lave smykker? Ja. Ja. Og lære for eksempel, hvis vi har 2 malerier her, og så skulle de så prøve at hænge sammen. Det har vi så også lært at lave, hvor det er sådan, de ligner, det fortsætter billedet. Ja. For hvert maleri. Det var egentlig også ret sjovt at lave. Ligesom bag YouTube. Okay. Hvordan er det, at I laver et stort maleri sammen nærmest, eller hvad? Ja, man var helst 3 personer på et hold. Og så skulle vi så aftale noget sammen, og så skulle vi så bare blive bedre. Ja. Hvordan nu har vi jo valgt hernede i klubben at have højst 12 på hvert hold. Det er lidt anderledes end skolen, hvor man er flere børn til en voksen. Hvordan er det, når man er højst 12 børn til, og der er en voksen? Hvordan synes I, det er en forskel? Ja, så er der ikke lige så meget larm. Okay. Og det føles også lidt mere specielt, som at man er en helt egen gruppe. Ja, hvordan specielt? Sådan, at man føler, at det næsten kun er os, der er samlet her og kunne gøre de ting og alt sådan noget. Så det føles egentlig ret specielt, når man er sammen kun os. Ja. Hvad laver I filmskolen? Hvad laver du, Maria? Vi laver en gyserfilm, der handler om en morder ude på en lejrskole. Altså, det her til, så ja, det er faktisk det er rigtigt, som hun siger, men så er det faktisk, ja, gyser dramafilm, kan man sige, hvad det er. Okay. Det næste spørgsmål er, hvad er det bedste ved at gå i filmskolen, Maria? Det er, at man lærer at lave film, og man lærer, at det også tager lang tid at lave film. Hvad synes du, Lea, er det bedste? Det bedste er nok, at man kan samarbejde på en anden måde, og det er faktisk sjovt at være på den filmskole. Man lærer jo også mange ting. Hvad har du lært i filmskolen, Lea? Jeg har lært at arbejde med en iPad. Jeg har faktisk også installeret det på min egen iPad selv. Altså at lave iMovie og sådan noget. Det er faktisk rigtig sjovt. I stedet for at man bare man skal lave så mange andre ting. Men nu der er jo mange ting, man skal lave film, man skal have store kamera. Men i stedet for et stort kamera, så kan man bare tage sin iPad frem og downloade iMovie. Og så er det faktisk rigtig sjovt at lære en hel masse ting. Vi har jo taget film om og igen. I kører første skud, værsgo. Hvis du laver det træk op til din mundvig, når du så er ved mundvigen, så skal du bare slippe. Så det er ikke der, du skal stå. Der skal du ikke stå og sigte. Godt, Lea. Ej, hvor er I hårde, mand. Helt anden koncentration, kan du se? Ja, det gør det. Hvad er det sjoveste ved at gå til bueskydning? Få lov til at skyde med en bue. Rammer I nogensinde
skiven derude? Ja, Hvad er det? den har været plet mange gange før. Ah, okay. Jeg tænkte på, hvad er det for noget udstyr, I bruger her til bueskydning? Vi bruger sådan en armbeskytter Ja. for at strenge på buen her. For at strenge på buen ikke går ind og ødelægger din hud. Okay. Som fingerbeskytter. En fingerbeskytter, okay. Og så også for buen kan være meget stram. Ja. Og så bruger den Så fingre er nok. der hurtigt fundet i fingrene. Ja. Er lidt ud til den anden side også? Præcis. Så, og hvis du, i stedet for at gøre sådan, så kan du lige gøre sådan der. Ikke? Sådan, så du får, så kommer du bedre til. Og brug ekstra godt med sovs, ikke? Og der er også, husk osten. Det var Sturby, så jeg var ved at flippe osten. Må vi gerne tage en hel pakke? Også herude i syderne, det var. Pakost. Også lige det. Og man putter på, så det ser. Hvorfor har I valgt kokkeskole? Fordi jeg godt lide at lave mad. Og så gad jeg godt vide noget mere om mad. Ja, jeg kan også godt lide at lave mad og bage. Og så kan jeg også godt lide at hakke frugter. Okay. Hvad laver I så på kokkeskolen? Hvad har I lavet? Altså i dag der skal vi lave pizza. Hjemmelavet pizza. Med vores egen kødsovs. Ja. Nej. Jo, tomatsovs hedder det. Ja. Kødsovs. Og sidste gang der lavede vi... Hvad lavede vi? Vi har i hvert fald også lavet... Jo, sidste gang der lavede vi flyt. Jo, frikadeller. Ja, flyt, frikadeller og så... Det der råkost der nærmest. Ja, og så også en slags råkost. Og så lavede mig og Mike en rigtig... Både stærk og ikke stærk... Hvidløg. Ja, hvidløgssmør, og mens de andre de lavede en... Ja, Et lidt mildere normalt. Ja. Var der så nogen, der turde smage den stærke? Ja. Den var ikke særlig stærk. Nej. Hvad er det bedste ved at gå på kokkeskole? At man kan få lov til at krydre sin mad, og at vi lærer noget mere om mad. Ja, Og at vi har nogle gode koklærer. Ja. Det samme som Jonas. Især det der med, at vi har nogle gode koklærer. Ja. Hvad er det, de gør, som I synes, der er godt? Ja, altså, Det, de lærer os nu. de forklarer os tingene rigtig godt og hjælper. Ja, så bare det, de lærer os nu. Altså, vi finder på nogle nye ting. Ja. Hvor mange er I på holdet? Kan I huske det? 12. Ja. Og så synes jeg også, at det er godt, at de spørger ind til, hvem vi vil være i grupper med, og spørger ind til, hvad vi vil lave og sådan noget. Ja. Hvordan fungerer det med grupper? Så spørger de ind til det, eller hvordan? Ja, Mig og Jonas, vi plejer tit at gå nogle gange så spørger de om, hvem vi vil være gruppe i, og andre gange, der laver de selv grupperne. Hvorfor har I valgt musik? Det er sjovt. Jeg valgte, musik. jeg valgte Jeg fordi kan godt at lide jeg musik. kunne tænke mig at spille musik. Jeg kan godt lide at synge. Jeg kan godt lide, jeg vil bare prøve det. Det vil jeg også. Jeg elsker bare at synge. Hvad har I så lært på musik? I den tid, I har gået på musik? Spil guitar. Spille keyboard. Bas. Ja. Jeg har lært at synge. Og næsten lidt elgitar. Kom med i de lave. Hvad siger du, Maja, du har lært hvad? Altså, altså nogle sange, vi ikke kender. Okay, hvad for nogle sange synger I? Titanium og Wrecking Ball Og Best Song Ever. og Special Love Song. Hvad er det bedste ved at gå på musikmodulet? Det er nok at spille sammen med alle de andre og have det sjovt. Og Hvad er det fede ved at spille med de andre? I stedet for at kun være dig selv? det føles som om det er helt magisk, når man spiller sammen. Så
Det er meget bedre, end man bare sidder alene og spiller derhjemme. Og spiller sammenspil. Det er også sjovere, end at spille solo. Ja. Hvad sker der så, når I laver sammenspil? Så kommer der flere lyde, og så behøver man ikke... Det lyder De andre, i nogen, der spiller alene, så computerlyd på. Og alt muligt. Det behøver man ikke, når der er flere. Er der noget, I gerne vil sige til sidst om musik? Skal I bare sige det højt nu? Det er bare godt at være der. Det er egentlig ret fedt, fordi at når det er, man har jo selvfølgelig valgt musik, fordi man elsker musik, og musik er så ens liv, hvis man kan kalde det sådan. Og man ville nok også vælge musik, hvis det var, at man var sådan en musikalsk en, og nok også en af grundene til, at jeg har valgt musik. Så vil jeg gerne lige sige noget. Ja, hvad vil du sige? Dem, der gerne vil spille musik, de skal bare melde sig til det. Den er på første plads. Tak skal I have.